Processen starter ved DNA, hvor RNA-polymerase går ind og skal man sige, udglatter DNA'en, så RNA-polymerasen også kan gå ind og dele de to strenge fra hinanden. RNA-polymerasen deler dog kun strengen fra hinanden nogle steder, og herfra der udtrækker den så fra skabelonstrengen en primær RNA-streng. Den her RNA-streng forsvinder så ud af DNA-strengen, og så lukker hullet til igen. Og det der sker, når RNA-polymerasen går ind og åbner op, det er, at baseparerne de giver slip på hinanden, og derfra der bliver der dannet en ny streng. Dog er det kun én streng, og så skal den så videre i systemet. Når vi har mRNA-strengen, som det ses her, så går den videre ud til et ribosom, hvor der bliver tilføjet noget tRNA. tRNA, det er den, der viser de nye basepar, der bliver tilføjet i ribosomet. Det viser tRNA'en, hvor de her basepar de skal sidde, så de ikke kommer til at sidde over for en forkert base. Hvis den kommer til at sidde over en forkert base, eller over for en forkert base, kan det resultere i genmutationer, hvis det er en stopkode, den sætter sig ved, hvilket ikke er så praktisk. Derfor så prøver kroppen selvfølgelig, eller det her proteinsyntese, den prøver selvfølgelig at undgå den form for fejl. Det vi får ud af denne proces, det er et protein,